Velkommen. Vi er på en farlig ekspedition ud for at finde den berygtede edderkop på væggen. Der er den. Vi går helt tæt på, helt tæt på. Den er kæmpestor. Den er mindst 100 meter stor. 100 meter stor, what the fuck. Den er kæmpestor, siger jeg da bare. Kæmpestor. Så det her, det er en 10.000 liters flaske. Den er rigtig farlig, og den er meget aggressiv. Så her. Den flyttede sig. Det løber og helt tæt på den grimme krop. Og så hvor stor klam den er. Nå. Nu skal der gøres kort proces med den. Vi finder sgu jernrøret. Jernrør. Sig goddag. Det her edderkop. And we got it. Kill it. Fy for helvede, dens ben faldt af. Vi siger farvel herfra. Vi har dræbt den farlige, berygtede edderkop.